drejer matchvinder til allersidst her i Aarhus. Hvordan var det endelig at se bolden gå ind til slut? Jamen, det var fantastisk. Det var dejligt også, at vi får de 3 point et svært sted. Det ved vi, så det var vigtigt. Kampen blev lidt ændret efter et tidligt rødt kort, og AGF gør det faktisk svært for os, synes jeg, for os presset meget ud på kanterne og få lukket de små mellemrum for os, som vi egentlig gerne vil ind i. Så stor cadeau til dem. Men altså ja, vi får den ind til sidst, og så er det forløsning, at vi kan komme herfra med 3 point. Det virker faktisk som en kamp, vi har relativt godt styr på, da det er 11 mod 11. Hvad er det præcist, der sker, når de bliver 10 mod 11? Det er som om, vi tager længere og længere tid, så arbejder vi også mere og mere ind i kampen rent offensivt. Jamen, jeg er helt enig. Jeg synes også, vi spiller rigtig godt. Jeg synes også, vi spiller godt i første halvleg. Også da de får mand smidt ud. Og så er det ligesom om, at vi... Ja, der sker jo et eller andet, når modstanderne får et rødt kort. Jeg vil ikke sige, at vi tager for let på det overhovedet, for vi ved, hvor svært de er at spille mod AGF. Men de gør det svært for os, og det skal man også huske. De står dernede med alle 10 mand og får kørt nogle omstillinger, men får gjort det svært for os. Men det er klart, at kampen bliver ændret ved at vi kommer en mand i overtal. Vi skal selvfølgelig måske arbejde lidt bedre på, hvad vi så skal gøre i de situationer, hvor vi kan havne i overtal. Men ja, vi får de 3 point med, og det er sgu det vigtigste. Og nu er vi også endelig tilbage, eller inde i top 6. Hvordan var det også med rent mentalt i sådan et hårdt program, som vi går igennem nu med Europa-pokal og Superliga? Få sejren her, og så tage med videre frem mod de kommende kampe. Som du siger, det er vi inde i top 6 igen og vinde. Nu har vi ikke tabt de 6 kampe i streg, og det vidner om stabilitet. Så nu begynder der at komme 3 point på kontoen også, i stedet for kun 1. Så det er også dejligt. Det er der brug for i Superligaen, for det er simpelthen så tæt. Så vi er rigtig glade for den her sejr, og det tror jeg også på at give måske 10-15% ekstra til torsdag igen allerede. Så det er vigtigt, at man kommer ind i sådan en steam, hvor man undgår nederlag.